så er det absolut sidste chance, hvis du gerne vil have så kom Keep L på i efterårsferien. Tjek linket ud i beskrivelsen lige ned under. Nej! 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 Paddus, det er kom Keter. Velkommen tilbage til Royal High, eller Royal Ween, som de kalder det. Hvor jeg håber, at jeres dag er spooky. Og hvis vi tager spooky som i dag, på min dag, der er rigtig, rigtig spooky. Hvorfor skal det? Fordi lige ved siden af er min egen gravsten. Kom Keen Official hviler her fra 2017 til 2018. Hvordan kunne det ske? Vi er døde. Og når vi er døde, så kan vi åbenbart være i det her område. Som jeg ikke ved af. Hey, Alex Ice! Jeg er ikke næst. Du er en havfru! Jeg har noget slik. Så jeg ved ikke helt, hvordan eventet fungerer. Men vi har noget slik. Og vi kan til sydlandet. Der er nogen, der har spildt deres... Okay, hvad? Der er nogen, der har spildt deres grønne slim på jorden. Og den er åben. Jorden er giftig. Jorden er giftig. Så ja, så vi kan give vores slik til andre spillere, hvis de vil have det samme slik som det, vi har. Vi skal finde nogen, som har det her slik overhovedet. Jeg ved ikke, hvordan det er. Men der er Mermaid World coming soon. Hvad med Alexa Ice? Hun svømmer bare rundt dernede. Jeg vil også. Hvad kan man her? Destination Private Beach. Hvordan kan jeg det? Det vil jeg helt vildt gerne. Hvordan går det? Det vil jeg også. Private... Okay. Går den der? Sker der noget? Der sker der noget. Vi har gjort noget. Mermaid... Welcome to Mermaid Beach. If you had to reload your inventory, this private area happens... Okay, okay. Så det her er Mermaid Beach. Der er noget musik herinde, jeg ikke kan slå fra. Det er bare skønt. Det er bare skønt. Vi kommer tilbage til jorden der. Hvorfor lukkede hun mig herhen? Hun er en sirene. Hun lukkede mig herhen. Og så er hun her ikke engang, og så kommer hen. Hvor blev hun af? Er der noget hemmeligt der? Okay, det er stadig, man kan hygge sig og slappe af. Jeg vil tilbage. Jeg vil tilbage, og vi skal finde ud af, hvorfor vi døde. Og se nu der. Kom Game Official 2017. Til 2018. Hvad kan der være sket? Hvorfor er der sorte roser? Det hele er meget mærkeligt. Jeg prøver lige nu at finde ud af, hvordan vi... Har hun det samme slik som jeg? Give candy. This player doesn't want this to check which candy you have on the right side of... Men den der right side of... Jeg har 0 candy. Så er det derfor. Det kan du godt forstå, ikke? Jeg prøvede at give noget slik, jeg slet ikke havde. Okay, fair nok. Så jeg ved ikke helt, hvad vi mere kan her. Der er her hiring soon. Det man får 1000 penge i timen. Kun de døde kan blive ansat. Okay, fedt. Det her er Realm Teleportation. Never take the hearse again. Hvor kan man komme hen her? Så kan vi komme til Enchantrix High, Fantasia Getaway Resort, eller Royal High Classic. Det vi kender. Okay, det kan være, vi lige tjekker dem ud senere, fordi jeg tænkte, at vi skulle lave det, hvor vi skal, vi har nogle timer og sådan noget, nogle ting, vi skal. Men vi undersøger lige, hvad eventet her går ud på. Hvad kan man her? Out to eat some brains. Will yours be next? Hilsen, Violet. Hvor er hun henne? Så er hun der ikke engang, mand. Okay, hvad kan man? Coming soon. Der er mange ting, der er coming soon. Men det kan... Grand opening soon. Den er heller ikke åben endnu. Er der nogen, der har noget slik et eller andet sted? Der er et ben på jorden! Hvad sker der? Join the Royal High Cheer Squad. Oh, die. Okay, okay, okay. Vennerne, kan man køre med dem? Det var det også. Se, vi kan køre med! Wow, så kommer vi herind. Okay, vi kommer tilbage. Vi kommer tilbage, hvor vi startede. Fedt, mand. Tak for ingenting. Okay, okay. Lad os prøve at se. Jeg tænker, at vi kan finde noget slik et eller andet sted her. Der stod noget, der startede. Hvad sker der her? Der faldt græskar ned over det hele. Hvad for et vanvittigt sted der? Kan jeg skubbe den? Jeg sidder inde i græskar, du. Okay. Jeg er en del af græskar. Okay. Muligvis ikke det, der var meningen. Hallo? Hvor det... Okay, okay, okay. Reset character. Reset character. Easy. Vi finder ud af det. Vi finder ud af det sammen. Jeg ved ikke helt, hvordan vi gør. Men vi finder ud af det sammen. Her ligger Prinsesse Rosie 2018. Der er ikke nogen, der fra før 2018. Okay, okay. Kan man noget herinde? Herinde må man kunne noget. Så her kan man... Enter the contest. Yeah! Hvordan gør vi det? Pumpkin contest. How many pumpkins are in the game? Det ved jeg da ikke. Jeg tror, der er 15. Your guess is incorrect. Så tror jeg, der er 20. Jeg kan godt... Så ved jeg det ikke. Det ved jeg da ikke. Hvordan skal... Prøv at se, hvor mange der er. Der er helt vildt mange. Det er der ikke nogen... I menu. Hvad kan vi få her? Vi kan få... Det vil jeg ikke have noget af det der. Det vil jeg ikke have det der. Hvad laver... Hvad skriver hun? Hej. Hej, Emma. Hun er mørk og cool. Yes.
I am Danish. Vil du have mit slik? Jeg har ikke noget slik. I don't know. Og hashtag. Hashtag. Jeg ved det ikke. Vi er rollespillere. Jeg kan også skrive hashtag. Det er da ikke... jeg kan også være med. Hvorfor ser hun sådan? Prøv at se hende! Hun ser helt uhyggelig ud. Hvorfor forsigt det nu? Det tør da ikke. You look spooky. Jeg kan ikke skrive. Jeg kan overhovedet ikke skrive, åbenbart. You look spooky. Det er det, jeg prøver at skrive. Hun skriver bare hashtags. Jeg tror, vi har set nok hashtags nu. Hvad kan man her? Here sits Brooklyn. Hvad kan man her? Candy shop! Jeg skal have... Hvad kan... Hvor kan jeg ikke købe candies? Jeg kan... Okay, hvad er det? For 3 diamanter kan jeg få 1 candy. Okay, jeg vil gerne have 3 candies, så. Tadam! Så har vi 3 candies. Give candy. This man doesn't want... God damn it! Hvordan kan man sige nej til slik? Det forstår jeg ikke. Hvad vil... De vil have noget mærkeligt noget. Vi skal have fundet en, der vil have mit slik. Hej børn. Hvem kunne tænke sådan noget slik? Jeg har masser af slik. Jeg ved ikke, hvad er det... For eksempel... Jeg tror, det er denne her. Det der bolche. Hvem vil have et bolche? Give candy. Ah, vi gjorde det. Nice. Okay. Så det var denne diamant. Jeg troede ikke, diamant var slik. Lad os prøve at se. Hvad kan vi mere give? Vi kan have noget chokolade. Ariel, kom her, mand. Ariel. Kom her. Lad op med det der. Ariel. Det kan du ikke, det der. Kom her. Jeg skal give dig mit slik. Kom tilbage. Tag noget slik. Værsgo, mand. Værsgo. Sådan. Så hver gang vi giver noget slik, så får vi diamanter. Diamanterne kan vi bruge. Altså, Anna. Det kan være for chokolade. Vi har de der bolcher. Dem kan Princess Rosie få. Ja. Vi er helt gode. Okay, så nu har vi fundet ud af, hvordan vi tjener diamanter. Vi har 39 diamanter nu. Dem kan vi bruge på at købe mere candy, som vi så i bytte kan bruge på at kan købe stof. Tænker jeg, vi kunne købe sådan en kniv. Hvad skal vi bruge den kniv til? Det tør jeg næsten ikke tænke på. Hvad kan man med kniv? Okay, vi skal få... Der, give candy. Værsgo. Der er ikke nogen, der giver mig noget slik. En eller anden giver mig lige noget slik. Jeg vil have det der kandiserede æble. Det vil jeg faktisk ikke have i virkeligheden. Men... Det... Ej, chokolade! Kom her! Hallo? Stop! Stop det der! Vi gjorde det. Nej, så nu har vi 49... diamanter. Hvad kan vi bruge dem til? Skal du have... Er det diamanten, vi får? Det var det ikke! Jeg skal... Okay, her. Hey, Basman. Give candy. Værsgo, Bella! Bella har fået noget det der. Så det er det, vi gør lige nu. Here lies Snoop. Fra 2005 til 2018. Han spillede Roblox i 13 år. Wow. Nu skal jeg finde en, der vil have det slik, som jeg selv vil have. Det vil have derovre. Brooklyn. Kan I se, hvordan det fungerer nu? Nu har jeg fundet ud af, hvordan det fungerer. Jeg ved ikke, hvad vi kan bruge det til endnu. Jeg skal skrive hey. Hey. Dudes. Jeg kan ikke skrive. Dudes. Sådan der. Hey dudes, skriver vi. Okay, hvem vil have chokolade? Det vil Bella. Give candy. Nice. Vi stopper her på boksen. Boksen. Okay, hvad kan vi... Okay, nu har vi nogle diamanter. Lad os prøve at sige dress up. Hvad kan vi bruge dem på så? Kan vi købe nogle høje hæl? Go shopping. Jeg vil have høje hæl. 2.000 diamanter. What? Så skal jeg jo give 200 slik væk. Wow. Det er jo helt vildt meget slik. Hvad med skør? Det koster... Hvordan kan jeg få... Det får vi aldrig nogensinde råd til. Kan jeg da love dig for. Det koster helt vildt meget. What? Jeg kører den her. Gør vi ikke? Vi kører den her. Så har vi 2.000 diamanter. Alle sammen slap helt af. Vi har 2.000 diamanter. Nu skal jeg få det noget fedt at købe... jeg kan give dig candy. Give candy. Værsgo. Vi kan få det noget fedt. Hvad kan man explore? Find a friend in a different server. Switch worlds. Mood. Vi har... Quice... ja, facepalm eller... Foot kicked. Hvad kan vi... Det er åndsvendt der. Bubbly. Dab. Vi dabber. Dabber vi så bare hele tiden? Dab. Nice. Okay, det kan vi ikke bruge sådan noget. Det kan vi ikke bruge sådan noget, vel? Vi kan købe make-up. Ej, vi skal ikke have make-up på.
Jeg tror, det her spil mest spilles af alle pigerne. Jeg tror, der er flere piger og drenge, der spiller. Boys Casual, det er mig. Wow. Nice. Det er da slet ikke dumt, det der. Hey, Bella skatterne. Rose skatterne. Give candy. Sådan. Sådan. Okay. Vi er færdige med det. Gå væk med den der. Dress up. Vi skal have den der... Jeg skal have den der krone af. Big bad cane. Wearing. Jeg skal kronen af. Den passer ikke til mit... Jeg kan ikke se noget. Alle vejen. Jeg kan ikke se noget som helst. Så man lige mig. Wow. Det er så... Ja, okay, jeg kan ikke lide den måde, han står på. Kan vi stå på en federe måde, måske? Style. Knight. Kan vi stå som en knight? Hvad er knight her? Er det knight, det der? Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke lige se det for mig. Hvorfor skete der? Jeg blev bortført! Nej, hold op! Jeg... Hey, Bella skal have min chokolade. Jeg ved ikke, hvad der skete, Bella. Jeg blev bortført. Jeg skal have nogle federe vinger. Jeg plejer også mod... Nå, okay. Jeg har den der. Okay. Så jeg skal have nogle federe vinger. Ikke også? Ja, det er en hver mands drøm. Det er at få nogle federe vinger. Og jeg kan få... Go shopping. Hvor? Go shopping, blev sagt. Jeg skal have... Wings. Okay, hvad kan... Wow! De er sygt dyre jo. Okay, det kan vi gøre noget ved. Undertaker's hands. Ghostly... Vi kan købe dem her. Vi kan heller ikke rigtig købe andet. Vi kan købe dem her. Er vi klar? Purchase. Sling! Okay. Så skal vi have dem på. Jeg skal have dem på. Jeg har... Se der. Så man lige mig. Gå væk. Så man lige mig. Er det... Kunne man ikke flyve i gamle dage? Jeg føler, man kunne flyve... Jeg føler, man kunne flyve i gamle dage. Det synes jeg ikke, man kan. Wow. Så man lige mig. Se, de er blaffer og alt muligt. Det er fint. Okay. Jeg synes, vi skal prøve at tage... Oh. Jeg synes, vi skal prøve at tage portalen. Er der en gratis hat der? En free hat? No. Kan man dø af dem der? Nej. Et stort æderkop! Det kan vi bruge sådan. Jeg tænker, at vi skal prøve at tage portalen til nogle af de andre steder og se, hvad der er op og hvad der er ned. Mia, jeg er helt rigtig. Hvor skal vi hen? Hvad er det? Gå væk! Hvor kom den fra? Det ved jeg ikke, gider ikke. Vi skal til Royal High. Vi tager til Royal High nu. Det er det klassiske. Nu har vi... Vingerne, som alle elsker og synes er flotte. Se bare der. Der kan vi flyve. Yes, sir. Sådan. Så kan vi flyve rundt med vores vinger. Okay. Performing arts. Klokken er 3 om morgenen. Så er der nok ikke nogen, der tager timer lige nu. Så vi kan flyve rundt og udforske lidt. Nej, se Royal Office. Der er Enchanted Room 204. Der skal vi... Vi glæder os til at komme i skole. Gå væk, musik. Vi glæder os til at komme i skole her. Kan I se det? Hvad er det her for et stort dukkehus? What is this? The bakery! Sæt det ud. Hvad kan vi end? Har I overhovedet åbent klokken 3 om natten? Det har de nok ikke. Nu er vi her. Så start baking. Det vil jeg helt vildt gerne. Buy baking for 20 diamanter. Ja, lad os gøre det, mand. Drag the cup kit in a sliding motion to cut the butter. Alright. Har vi gjort det? Er det sådan, det fungerer? Det var ikke sådan, det fungerede. Okay, vi skulle bare gøre det to gange. Så skal vi have noget sukker i. Sådan der. Okay, vi gør det. Vi bager. Jeg kan ikke se, hvad der står. Spacebar. Der står, name your cupcake creation. Det synes jeg ikke, vi gør. Jeg skal trykke på spacebar. Det er det, vi gør nu. Vi spacebar den. Han har gjort det. Vi er nået videre. Crack 2 eggs in the batter. Hvordan gør det? Hvad nu, hvis der kommer skaller i? Se der, vi bager! Og mel i. Yeah! 3 gange mel. En. Okay, det var 3, eller hvad? Så mælk! Det er faktisk slet ikke så svært, som det ser ud, det her. Det er overraskende nemt at bage. Jeg får helt lyst til at bage nu. Jeg får ærligt talt lyst til at bage nu. Sådan der. Baking camera. Ah, smart. Okay. Hvad for en smag skal vores kage have? Det rimer. Chokolade. Altid chokolade. Man laver ikke en chokoladekage, der har nogen af de her farver. Der vil jeg sige, der er ikke nogen af de her farver, der er gode til en chokoladekage. Pink, nej, blå, nej, grøn. En grøn chokoladekage, du er sindssyg. Vi kan lave den orange. Fordi så får den sådan en... ligesom sådan en... Jeg kan godt lide sådan noget orange chokolade. Med sådan noget appelsinsmag. Det synes jeg er meget fedt. Bake, hvad står der? Slide the cupcakes in the oven. Hvor er the oven? The oven er herovre. Sådan. Sådan der.
placed baked goods here. Okay, hvad skal der så ovenpå? Det er sådan nogle cupcakes jo. Okay, så skal der så appelsin ovenpå. Skal der sprinkles på? Brownies. Der skal brownies på som krybbel. Det er verdens fedeste kage, det her. Cupcake complete. Offer to your friends or eat them all yourself. Nom, nom, nom. Det vil jeg helt vildt gerne. Hvordan giver jeg dem til folk? Hov, nu skal vi i skole. Jeg har kage med. Vi kan tage i skole med kage med. Det var en helt vildt god idé. Klokken 6 om morgenen. Hvad er klokken nu? Den er, okay, den er snart 6. Så er der morgenmad. Men hvor er det hen? Royal High. Er det den her vej? Sleeping chambers. Det har folk sover. Jeg har kage. Var der noget? Skal jeg... Hallo? Jeg har kage. Kom tilbage. Kom tilbage og tag en kage. Kom tilbage. Hvad sker der? Du skal da have min kage, mand. Jeg har kage. Her. Tag en kage. Her. Tag en kage. Var der noget? Der... tag en kage. Hader hende der. Katie. Tag en kage. Have a cake. Tag en kage. Kom nok, hvis ikke du tager en kage. Jeg mener det. Jeg går fuldstændig i koma. Okay. Hun vil gerne have en kage umiddelbart. Tag en, mand. Har du taget en? Tag selv en. Se, nu har jeg taget en. Har du da ikke taget nogen? Spiser den af mig selv. Se. Prøv så stor den her kage. Det er sådan en balje. Det er en, jeg spiser en balje med kage nu. Nom nom. Hå, der er morgenmad. Der er morgenmad. Go. Alle sammen afsted. Jeg har kage med. jeg har kage med. Nom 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 nom. Den er så tom, du. Nu er der kun orange skål tilbage. Jeg har kage. Hvor er der? Hallo? Jeg har kage. Jeg går rundt til lige om lidt, når de alle sammen sidder og spiser, så får de alle sammen kage. Hvad skulle vi tænke os? Jeg skal have noget morgenmad. Lyserødt sæl, regnbuesæl. Toast og frugt, det lyder helt vildt lækkert. Og 12 diamanter. Det er dyrt at gå i skole. Kom, Gains official ticket. Giv mig den. Jeg har brug for den. Den ser tom ud, den der. Den kommer ud her. Er I klar? Se min selv, mine vinger lover. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Der toastbrødet ser ud som om, enten så toastbrødet lavet af chokolade, eller også er det brændt på. Okay. Så det første vi gør, Katie har vi snakket med. Hvor der er kage? Så tag en kage. Der er kage. I have cake. Hvad er kage? Raven Queen. Kan en kage? Tag en kage. Hallo? Tag, der er også der. Prince Charming! Prøv at se de vingerne! De er for store til at være henne, de her vinger. Au, de brænder også. Gå væk! Jeg vil sidde her. Det er de seje spor, det er stedet til. Jeg har kage. Jeg har kage! I have cake. Please eat my cake. Spis nu, mand! Emma! Acts weird and gets dizzy. Det er ikke sådan en kage. Spis sådan. Så er der kage. Sissy, okay? Have a cake. It's good. Jeg tager selv en igen snart. Emma Twin. Jeg tager en nu. Jeg spiser den selv. Hvad du er? De kan rende og hoppe dem her. De er overhovedet ikke interesseret i min kage. Nom nom nom. God morgenmad. God morgenmad. Blushes. Nom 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 nom. Jeg har også toast og frugt. Se bare der. Nom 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 nom. Nom nom nom. Transforms. What? Transforms into hvad? Thor hybrid ting. Kan vi se hans profil? Prøv at se ham. Han er sådan en vampyr. He's a vampire. Han er en vampyr. Nej. Jeg har kage. Hvem har... Okay, vi har kun to stykker kage. Nogen har spist de to andre stykker kage. Jeg havde kommet i skole med tre kager. Den ene var der. Nom, nom, nom. Den tager vi altså lige. Vi har bageklasse. Det har jeg lige haft. Jeg har lige været her. Jeg har... hvor er læreren henne? Fordi jeg vil gerne vise læreren... Jeg, okay. Gå væk. Book check. Jeg har glemt min bog. jeg kan godt. Jeg ser, jeg har gjort det. Jeg vil lave den der. Lav den. Jeg vil have den her station heroppe. Kan jeg få den der? Den er ude. Den er her taget. Station 18. Jeg har kage. I have cake. Var noget? Hvad er kage? Var noget med noget kage? I have cake. Take cupcake. Cool.
De tror jeg bare, jeg er resideret. Jeg er gay. Nom, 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 nom. Jeg prøver bare at vise ham, at jeg også er sej. Det kan godt være, han har fede vinger. Jeg har også fede vinger. Ikke også? Jeg spiser den der. Jeg spiser den lige foran dig. Nu er den tom. Jeg har flere kage. Jeg har meget mere kage. Se, okay, vi har gjort det. Vi har gjort det. Okay. Så vi har gjort det. Vi har tjekket Halloween-eventet ud til Royal High. Hvis du godt kunne lide videoen, og gerne vil se mig spille flere af de, den her slags Roblox-spil, for der er flere af dem, og der er helt vildt mange, der spiller dem, så kan du vise det super nemt. Ved at trykke på like-knappen lige nedenunder, og smid en kommentar, og fortæl mig, hvad du synes. Tak for det, som er over, og vi ses i næste video.